skal lige sige hej og fortælle, hvem der er kommet. Hej, hej, hej. Ja, og vi skal sige, hvad vi hedder. Ja. Hej, hej, hej. Hvem er kommet på besøg? Holly. Holly. Og hvad er Holly til jer to? NES. Og nu skal vi lege. I mostre til Holly, ikke? Og jeg er mormor til Holly. Ja, hun er NES. Altså? Mm. Nej, fordi du skal lige vide, hvad vi skal. Ja, hvad hedder I lege? Det hedder Indian, men det glemmer, du hedder Katteglimmer. Og hvad hedder du, Sofia? Hun hedder ikke noget, for hun er vores egen, men vi kan jo ikke se hendes navn i lejen. Nå. Fordi hun... Og vi har en god leg. Vi skal helst blive herinde i videoen, ikke? Når ja, vi laver videoen. Der er to hunde i en snor. Mm. Der var der hende. Det er en god leg. Hej, lille. Holly. Hov, du glemte den ene hund, Sofia. Hej, Amalie. Mor, du skal sige vores navn. Men jeg kan ikke huske det. Det hun hedder Enhjørning og Glimmer, og jeg hedder Katteglimmer. Enhjørning, Glimmer og Katteglimmer. Skal I have... Ej, det kan være, at du skal give dem kattemad. Vi leger chipsen af kattemad, Sofia. Kom her. Nej, mor, er det mig? Okay. Hov, hej, Holly. Hej. Amalie Katteglimmer og Enhjørning Glimmer. Nej, bare Katteglimmer. Du skal have... Okay. Men du har taget to. Mm. Jeg hedder Katteglimmer. Jeg har bare Katteglimmer, og hun hedder bare Enhjørning Glimmer. Okay. Enhjørning Glimmer og Katteglimmer. Ret lige på tæppet, Sofia. Nej, okay. Nå, hvad? Er det Enhjørning Glimmer? Åh, lille Katteglimmer. Åh, oh, hvad er det søde, din dyr, Sofia. Nå, er det Enhjørning. Og oh, det er Katteglimmer. Det er nogle søde dyr. Jeg har kattetimer. Vil du have en gangetur? Nej, holder du Enhjørning? Men jeg er kat. Hun er Enhjørning. Vi er begge to, og hun har Enhjørning, jeg glemmer. Jeg vil ikke have en gangetur. Åh, oh, du er god ved din dyr i lejen, Sofia. Men jeg vil ikke have en gyngetur. Det kan være, at Holly ikke bryder sig om at gynge på gyngen. Hvad er godbiden? Er det en chips? Ja, og vi er hunde. Nå, kom op og sidde hos mormor. Vil du det, Holly? Åh, oh, nej, du er med. Enhjørning. Undskyld, Enhjørning. Ja. Enhjørning er et løb. Undskyld. Åh, oh, nej, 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 nej. Nu rører alle chipsene. Det var lidt for voldsomt at mage. Det var lidt voldsomt kat. Jeg skulle tælle, hvem der er en hund. Jeg tror, hunden den vil prøve at få alle hundegodbiderne. Ja, det er også en hund. Så må vi lige samle dem op. Jeg tror, det er hundemoren, der siger til. Altså, du er hundemoren, ikke, Sofia? Nej, hun er ejeren. Ejeren siger til. Og jeg vil være hundevalg. Okay. Jeg vil også være hundevalg. Og kan det leve? Ej, jeg ved ikke, hvad det hedder. Hvad har jeg gjort? Du må altså ikke slå mig det der tov, det gjorde altså ondt, Sofia. Ikke slå, ikke slå rigtig skat. Så man skal jo være sød ved dyrene. Man må ikke gøre sådan på dyrene rigtig, Sofia. Du skal være god ved dine dyr. Ja, sådan. Og kram dem. Man skal være god ved dyrene. Man må ikke piske dyrene. Men sjov leg, det her gang i. Ikke? Sjov leg. Kom du op til mormor. Og det er... Katteglimmer. Og Enhjørning Glimmer.
Og det er lidt sjovt, for der er mange, der ikke kan forstå. Jeg har et barnebarn, og jeg også har to små døtre. Men det er jo fordi, jeg har fire voksne døtre, og der har Nadja fået et barn. Og det barn er jo så mit barnebarn. Og så fik jeg jo lidt sent Amalia Sofia. Så derfor er både mor og mormor. Nå, en god leg, hva' Holly? Så kan du se den på video senere, ikke? Du elsker at se det på video. Hej, lille katteglimmer. Kan du gå over til enhjørning, glimmeren? Ja, hun er så sammen. Okay. Hov, du skal lige ret på tæppet. Nå, nu sover din dyr fint i lejen, var Sofia? Nu vågnede de. Nu får en morgenmad. Nu får en morgenmad af jeres ejer. Og en hyggelig leg. Og det er nogle gode dyr, du har. Hunde. Det er nogle søde hunde, du har. Kommer din dyr vil være sammen med dig, Sofia. Åh, hej kat. Det er hunde, der hører noget på skabet. Hold det her. Snor du ejeren rundt? Ja, det kan jeg jo ikke. Det er sådan her. Hvad griner de herinde i stue? Susanne, så de griner meget. Nå, er du en kat eller en hund? En hund. En hund. Og du kommer lige her til mig. Og nu tror du, jeg skal... At vi leger, at du var en kat, men så troede jeg, at der er også et menneske. Okay. Ej, er du også for en tryllestav? Åh, du er en god ejer for dine dyr, hva'? Et begge to har glas på, ja. Altså, på den. Og du kan rigtig trylle med dem. Ej, du må hellere styre dine dyr, ikke? De slipper afsted. Skal jeg altså lige ind og se, hvad Nadja laver, så hun griner så højt. Så Nadja griner rigtig højt inde i stuen. Nadja, hvad sker der? Jeg synes, du griner meget højt. Hvad er der galt, Nadja? Det er bare sjovt, det vi ser. Bare sig, hvad der er. Vi ser, det er sjovt. Nå, det må vel lige lade være op til. Nå, men kan I sige hej, hej, piger?